I den her video, der vil jeg vise, hvordan vi laver snoninger over fire masker. Allerførst så vil jeg vise den snoning, hvor at de øverste masker ligger sig hen mod venstre. For at lave den, så skal vi have de to forreste masker hen på en snoningspind, og de skal ligge og hvile foran vores arbejde. Så jeg flytter dem hen på snoningspinden her, og lader snoningspinden sidde foran mit arbejde. Så strikker jeg de to næste masker ret, og så strikker jeg maskerne, der sidder her på min snoningspind. Sådan der. Når vi gerne vil have de forreste masker til at lægge sig hen mod højre, så skal vi igen have de to første masker af, men her der skal vi have dem af bag arbejdet. Så holder min snoningspind bag arbejdet, og lad dem ligge og hvile herom, imens jeg strikker de to næste masker ret. Når jeg har strikket dem, så finder jeg maskerne frem her på min snoningspind, og strikker dem ret. Sådan der.